Anders Martin Michael her, og jeg er vendt hjem fra USA! Woo! Og jeg har ikke brugt alle mine penge op! Yeah! Åh, dansk cover. Jeg har savnet dig. Som I nok ved, så var der E3-messen her i sidste uge, og jeg var over i Los Angeles sammen med Pixel TV for at dække det, og det var fucking vildt, mand! Så jeg har lavet en lille sammenklipning af mine oplevelser, som der er en blanding af min spejlreflekskamera og som min mobiltelefon, fordi der var visse ting, som jeg kunne filme dit og dat og sådan noget. I kan se det lige her. Stået op, vi har lige fået morgenmad. McDonald's morgenmad. Det smagte af helvede til, men det er jo pandekager. Det smagte af lort, det pandekager var okay, men altså det smagte af lort. Det gør, hvordan ved du, hvordan lort smager? Har du smagt på lort? Det er altså ret ulækkert, Michael. Ubehageligt nok, ja. Det var fantastisk morgen. Challenge. Nej, ikke spise lort, okay. Jeg siger det bare for imponerende. Få en olie på. Det tror jeg ikke. Jeg tror, Jesus... Skal huske at fodre ham med rigeligt. No feeling. For honor! Vi har bare drikker. De er ikke store klodser og grimme, men de er seje. Fedtbom med armbåndepom. Yeah! Jeg kan ikke se, går han bare? Dumme idiot. Okay, hvordan ved man, at det er et rigtig god gamerbutik, som der ved, hvad der er kvalitet? Det er det, når de bruger en Xbox som større stopper. Det er så vildt, det er det. Det er det, jeg glæder mig til rigtig længe, det her. Det er PlayStation. Det er min platform, det her. Det er min platform, det her. Det bliver vildt! Bravo announced that Final Fantasy 7 Remake is coming first to PlayStation 4. Yay! Yay! Det står med mig, Lennart. De måtte genstarte hele bordet. Nå, det gik galt. Han går nu! Ham der, det er ham, som der gav os lov til at spille de her awesome spil der. Ja, yeah. Mr. Bodyguard. Yeah. Det er fucking awesome, mand, at være her. Der er så meget, mand. Der er så meget, jeg har fået lov til at se på. Der er så meget, jeg har fået lov til at opleve. Du må ikke komme ud i hvide lys, ja. Jeg tror, det er godt, Michael. Det bliver fucking... Det var awesome. Ja, det var vel dem. Altså, jeg var
fuldstændig glad for denne oplevelse, og jeg vil takke Pixel TV igen for at lukke mig ind til det der. Selvom jeg skulle betale min egen flybillet, og det var fandme en lortetur, men hey, hvad kan man gøre med det? Altså, man skal jo yde for, at man kan nyde jo, som man siger. Jeg håber i hvert fald, I nyder videoen. Husk endelig at like det og skrive en dejlig kommentar. Jeg elsker i hvert fald kommentarer. Og så endelig subscribe, hvis du ikke allerede har gjort det. Og så ses vi næste gang.